Nu vil jeg vise jer, hvordan man via WordMath kan beregne en formel med definition af en variabel. Det jeg så har gjort her, det er, at jeg har valgt radiusen værdi. Den I kan se her. Det jeg har gjort, det er at gå under kasse, under definitioner og definere variabel. Og her, der kan man så skrive, det jeg har gjort, det er at skrive r element 2. Og nu behøver jeg ikke at skrive det igen, fordi jeg allerede har det. Så kan jeg via den, så kan jeg beregne omkredsen af en tilfældig cirkel. Det jeg så gør, det er at jeg skriver formlen op 2 gange pi. Og jeg skriver så pi's værdi i stedet for tegnet, fordi det kan min WordMath ikke lave lige pt. Men det spiller ikke nogen særlig stor rolle. Så ganger jeg det med r. Og vi skriver bare r, fordi WordMath allerede ved radiusværdi. Så trykker jeg beregn. Det får jeg så til 12,5 i 6. Nu kan jeg så prøve at beregne arealet. Indsæt alene. Det skriver jeg så 3,14, hvilket er pi, og så ganger jeg det med radius i anden. Og markerer jeg, gør jeg kasse, tryk beregn.